Kasper, matchvinder i derby mod Brøndby. Det er de færreste fund. Hvordan føles det, spørger du? Jamen altså, jeg kunne selvfølgelig ikke drømme der meget med, at vi vinder 1-0, og jeg scorer det afgørende mål. Så, og så lige mod Brøndby, det er svært at ønske med. Og hvordan synes du ellers i barriade i det her derby? Der var jo nærmest kopgøj i skydeteltet. Ja, altså det var jo en vanvittig kamp. Altså, vi har jo 4-5 chancer i første halvleg, hvis vi scorer på Brøndby. De har jo det samme i starten anden halvleg, så det var jo en hæsblæsende kamp. Og for den neutrale tilskuer, der var det jo en fantastisk kamp at se på. For os spillere derinde, der var det sådan meget frem og tilbage. Man vidste ikke helt, hvor man lige stod henne. Der var ikke rigtigt et sekund, hvor man lige havde pause derinde. Så det var selvfølgelig en rigtig hård kamp, men det er selvfølgelig lejligt, at vi trækker længst til to og får de 3 point. Og hvad tilskuer du det, at I gør det? Er det bare tegn på rutinen, eller hvad? Skal man bare bedre? Nej, altså jeg synes egentlig, at vi har sådan okay styr på Brøndby i første halvleg i hvert fald. Man kan sige, at starten anden halvleg, der ligger de et godt pres på os, og vi er svært ligesom komme ud af det. Men jeg synes, da der sådan spillet 20 minutter anden halvleg, der synes jeg egentlig, at vi får sådan kontrolleret det nogenlunde igen, og har egentlig okay styr på dem. Så jeg ved ikke, om det er den lille rutine, vi måske har i de her derbykampe her, som gør, at vi hæver den hjem igen. Og så trademark Kasper Kuss, du skal snart til at tage patent på den der, finde det der først, og så lægge den over i et langt hjørne, eller hvad? Jamen det er det. Altså jeg skal ikke bruge højrebenet til noget, jeg skal bare stå på det, og så bruge venstre i et langt hjørne. Det plejer jeg virkelig. Og selvfølgelig ekstra specielt at score kampens eneste mål, går ud fra, hvad betyder det for dig? Ja, altså det giver jo rigtig meget selvtid til mig. Jeg synes, at det er gået bedre de sidste 3-4-5 kampe, og jeg synes, at jeg har været inde i en bedre rytme og været lidt mere involveret i nogle forskellige ting på holdet. Så på den måde er det er jo helt, helt vildt dejligt, og jeg er selvfølgelig bare glad for at få matchvinderrollen i derby. Og den sidste, da du kom ind op i Farum, der gav mesterskabet sidste uge, og så et derby sejrsmål her i den her uge. Hvad tilskår du i topform? Jamen, det kan være de 7 yder, jeg havde på tribunen. Det kan være det der skyld.